Aya og Salim ligesom går rundt i hemmelighed og tager til den her fest, uden at forældrene ved, hvad de går der laver af broren. Det kommer på YouTube, det her. Det er min forældre. Det gør jeg ikke længere, men det var en periode, hvor man ligesom ikke måtte lige så meget. Så du kan sidde fint i midten, måske. Det kan jeg ikke. Der er ikke plads til her. Skal vi lige... Skal vi lige præsentere os selv? Ja, jeg hedder Natasha. Jeg er 16 år og går i 1. G på KG. Og jeg spiller Aya. Ja. Jeg hedder Abdullah, og jeg går i 10. klasse i Hillerød. Og jeg spiller Salimi stille og roligt. Jeg hedder Vika, jeg spiller Kao, og jeg går i 9. klasse på Frederiksberg. Det er fedt, at det har et andet budskab end kun at være en kort film. Altså, ligesom i for eksempel... Hvad griner du? Ligesom, det var ikke noget forkert. Hvis der er andre, der har det som Salim for eksempel, så er det jo en meget god ting, at man har børn til forhold, når de skriver med. Ja, præcis. Ret at vide, at man kan snakke med andre, som ikke behøver at være ens forældre eller ens lærer, og nogen, man ligesom ikke har en relation. Det er sikkert heller ikke alle unge, der ved, at der ligesom er andre måder, man kan komme i kontakt med nogen, der kan hjælpe en ud over ens forældre og lærer, som ikke altid er det, man har lyst til jo. At man ligesom kan have lidt afstand fra det at være anonym på børnetelefonen. Ja. Jeg fik først lov til at tage afsted til fester for min mor for sådan et halvt års tid siden. Så men jeg må stadig ikke drikke. Så ja, derfor minder jeg om Salim. Jeg vil sige, at jeg synes ikke, jeg minder specielt meget om Kao selv. Hun er meget nede på jorden, det vil jeg også sige ja til tider. Men jeg vil nok sige, at jeg er rimelig meget det modsat at være genert, som Kao i hvert fald er i filmen. Aya, hun er sådan, hjælper meget Salim og sætter Salim meget først sådan i forhold til hende selv-agtig. Hun er bare meget hjælpsom og sådan, bryder måske lidt mere nogle ting i forhold til Salim og sådan noget. Ja. Kao har nok sådan, altså hun er som sagt den er lidt genert og lidt indadvendte pige. Og så har hun nogle ting, hvor hun godt kan blive hurtigt presset eller stresset i situationer. Og så er det ligesom hendes form for issue selv. Og så snakker hun ligesom med nogen fra børnetelefonen om hendes problemer og bruger den måde på sådan at dele hendes følelser. Altså, jeg har en teori. Man kan jo for mig i hvert fald tydeligt mærke, at Aya i slutningen især ligesom har det lidt stramt faktisk med, at Salim og Kao står og snakker. Ja, og det er derfor, hun ligesom tænker, jeg går fra festen med Salims bror. Nu kender jeg ret mange, som sådan... har nogle måske lidt mere skrappe forældre, og sådan, hvor de godt kan være lidt mere strenge om, sådan, om kærester, om fester og sådan noget. Så nok sådan lidt om det. Også bare sådan, det med, ligesom Aya skulle hjælpe Salim med at komme sammen med en anden pige, hvor hun rent faktisk godt kunne lide Salim. Eller sådan det der med sådan, man skal ligesom hjælpe en, så man selv godt vil være sammen med personen og sådan noget, tror jeg. Jeg tror, der er ret mange, der kan måske relatere til. Alle dem, der kommer til at se det, kommer jo til at se, at børnetelefonen er til rådighed. Altså, så folk kommer jo altså, højst sandsynligt nok til at gå ind og kigge og tjekke det op, hvis der er nogen, der har de problemer. Mm. Altså måske også noget med, at man måske også kan få et sådan indblik i, hvordan det er for f.eks. Salim eller sådan andre, som kommer fra en anden etnisk baggrund, sådan hvordan det er, altså, når de ikke får lov til at komme til fester, og sådan, at sådan, det er ikke fordi, de siger det for at være nede, men at der rent faktisk er noget sådan bag det. Og sådan, ja, det er måske lidt en øjenåbner for mange også, som måske har det vildt nemt og ikke har de samme problematikker med fester og andet socialt. Og sådan, hvordan det er at være ung, når man kommer fra et andet land. Mm. Og sådan, hvordan det er, at man ligesom står mellem to ting. Altså, vi ser jo ikke nok af det, fordi at... Ligesom i Shorta, for eksempel, der handler det jo kun om kriminalitet, og to politimænd, der er ved at blive banket til død. Så Danmark er ikke god nok til at sætte fokus på det. Også måske så er det ikke, altså sådan, jeg synes, i hvert fald i den film, at det er jo med kriminalitet, at det er noget andet problem, vi har her, hvor det ikke handler om kriminalitet. Man har bare tit ret mange fordomme, hvor man tænker sådan, der er jo meget mere bag det. Altså, det er jo ikke bare kriminalitet og sådan noget. Der er jo, man er jo havnet i det der miljø, og så sådan, det er jo vildt svært at komme ud af det, og sådan, jeg tror, der er vildt meget sådan bag det. Men det er jo også lidt spændende at se, fordi alligevel så er der så mange, der er sammen med, som nogen, som ikke er. Men der er også, jeg kender flere, der bliver til at gøre det ligesom i skjul. Der er flere, der sådan, kender det. De kan ikke bare gå på strået, som jeg ville kunne, hvis jeg havde en. Fordi der er rundt omkring folk, der ser det, og så kan de sige det til deres forældre, og det må de ikke og sådan noget. Det er jo vildt besværligt. Og også måske, det gør også lidt fedt, hvis man havde noget om sådan, ja, hvordan det er, at bare generelt være en etnisk, sådan, ikke kun til sådan klassen og fester med sådan alle mulige andre, så sådan derhjemme, hvordan sådan forskellige miljøer, altså når man kommer hjem, og sådan, hvordan man er derhjemme, og hvordan man sørger over på skolen, og hvordan man bare sådan, ja, sådan noget, den siger.
Så altså, det var jo fucking grinerende oplevelse at lave det her. Det var pissefedt. Altså, hvis I gerne vil have mere, så synes jeg, I skal skrive en kommentar. Slide eller tage... Jonas DM på Instagram, muligvis. Skriv til Jonas. Skriv til Jonas. Så laver han et par toer. Par toer.